God eftermiddag alle sammen. Her i eftermiddag har vi modtaget meldinger om en mand, der efter sigende skulle være farligt og bevæbnet og udadreagerende. Det er derfor valgt her i mynderne, at vi tager højt beredskab. Ved siden af mig til min højre, der har jeg Henrik Anjern, politidirektør, og på min venstre, der har jeg Anton Let, vicepolitiinspektør. Hvis I lægger mærke til noget, så skal I blot melde det til politiet på enten 114 eller 112. Som sagt, hvis I ser eller hører noget, så venligst ring på 112 eller 114 til os. Og så må I meget gerne kigge jeres overvågning igennem. Manden hedder Jonas Madsen. Han er en dansk mand. Han er hvid med mellembrun langt hår. Så hvis I ser, hører noget eller ved noget om ham, så må I meget gerne kontakte os, hvis det er noget, vi kan bruge. Og ellers bare kontakte os. Så hold øjne og ører åbne, og det vil være rigtig stor hjælp, hvis I kontakter os. Tak for i aften.